21,5 til Stevens. Sådan. Det er det bedste, vi har set indtil videre. Høj sværhed og en udførelseskarakter på 7,9. Og kun 0,05 i fradrag på kompositionen. Det er en helt vildt høj rytmekarakter, som Stevens de får her. Det betyder altså også, at nu skal det. Og det betyder, at det bliver dem, der tager den i år. Det gør det. Vesterlunds karakter kommer ind her på 15,45. Det betyder, at Stevens i de her hårde tider for dem vinder. Og hvor er det dejligt at se ledestår nede på gulvet. Nej, vi må også men trompetten her for Vesterlund, ja. 18,8. Oh, en suveræn præstation, der selvfølgelig bringer dem helt i spids. Vesterlund, de tager guldet her ved efterskole DM i drengenes første division. Første holdet her fra Vesterlund i vild jubel og en helt suveræn præstation. Det er det er første gang, jeg husker, at vi har haft så fejlfrie konkurrencer.